Sugru. Hvad fanden er Sugru? Det her er en pakke Sugru, og indeni er det minipakker. Og når du klipper pakken op, finder du Sugru. Sugru føles som modellervoks, når du får den ud af pakken. Men den her nye silikoneteknologi er nu lidt særlig. Og den klæber sig til næsten alle materialer. Træ, glas, plastik, keramik og metal! I løbet af natten sætter den sig og bliver som gummi. Den er fleksibel og elektrisk isolerende. Den er vandfast, så den er perfekt til at fikse revner i surfboard eller lappe vandtæt tøj. Den er også god til at reparere ytætte støvler. Den kan endda gøre dine stiletter mere behagelige. Sugru har en fantastisk egenskab til at absorbere stød. Du kan for eksempel lave en beskyttende kant til hvilken som helst telefon. Eller beskyttelse til toppen af dit longboard. Og den er perfekt til at lave håndtag til dit udendørsudstyr. Vi har endda arbejdet med atleter for at få deres udstyr til at virke bedre for dem. Sugru er opvaskemaskinen sikkert. Placer det over metal, der er begyndende at ryste omkring, så behøver du ikke kassere en opvaskemaskine, der ellers virker helt fint. Eller lave vandhaner mere behagelige. Sugru er varmeresistent i op til 180 grader. Så du kan lave håndtag, så du ikke brænder dig. Ellers er der håndtag på dine grydelåg. Sugru kan tåle ekstreme temperaturer helt ned til 50 grader Celsius. Så du kan reparere skuffer i din fryser. Eller bygge nye dele til dit køleskab. Så hvad er det fedeste legetøj i verden? Lego! Woo! Med Sugru er alt Lego! Du kan til og med omdanne produkter som dette til et børnesikret kamera. Jeg kunne blive ved. Verden er fuld af lort. Produkter, der er dårligt designet og ikke er lavet til at holde i længden. Verden har behov for Sugru. Så køb en pakke i dag.